Hej og velkommen tilbage til, det må så være afsnit 8. Vi fandt jo ud af sidst, at min seng kan altså ikke stå herinde. Så jeg synes, vi skal flytte den herinde. Nej, der er jo også loft og alt muligt. Hold kæft, hvor det larmer udenfor, mand. Lad os lige... Det er skruet helt ned på 10. Lad os få en lille smule musik på, så... Nej, det gider vi ikke alligevel. Fuck det der. Done, back to game. Men jeg vil faktisk gerne lave et soveværelse herinde. Spørgsmålet er, hvordan det ligesom skal udformes. Men jeg fik lige en idé, så lad os lige prøve det. Jeg har besluttet mig for, at jeg vil lave de her let's plays, og det bliver... fra den... Altså, nu starter vi på en nat, ikke? Men at der så ligesom er to nætter og to dage, eller at man i hvert fald kommer i gang med det. Giver det mening overhovedet, hvad jeg siger, så smid en kommentar og en thumbs up. Hvis ikke, jamen så smid en kommentar og en thumbs up. Vi skal lige have lavet, fordi jeg skal lige have lavet noget her. Nå nej, det er rigtigt. Hvor er det belastende. Jeg glemmer altid, hvor mange de her forskellige ting skal bruge. Er det ikke også bare en stik? Jo, det var det. Jeg har lige lavet aftensmad, og hold kæft, hvor blev det godt. Så hvis jeg nu lige selv skal sige det, så burde jeg faktisk have med min egen restaurant et eller andet sted. Fordi det var da helt exceptionelt, så godt det var. Man bliver sådan helt skræmt nogle gange på ens egen vej, hvor man så siger, hold da op, Brian, du er da god. Eller, okay, vi sætter lige nogle fakler. Jeg tror sgu, det er sådan her, jeg gør det. Så laver jeg det der ned til noget, et eller andet. Vi pynter det på en eller anden måde, så laver vi sgu soveværelset heroppe. Så er det også lidt pimp, nemlig. Så skal jeg lige være sikker på, at jeg ikke fucker op i, hvor man så skal ned. Måske vi lige skulle lave sådan en lille slags nedgang. Ja, det er jo selvfølgelig der den var, det er jo flot, Brian. Og hvis jeg snakker mærkeligt, så er det fordi jeg balancerer en smøg i munden lige nu. Hvis nu lige gør sådan her. Og den der væk også. Nå, så er det til at komme ned, uden problemer, uden man fucker noget op, uden man dræber sig selv. Prøv lige at se solopgangen. Ej, hvor er det flot. Nå! Jeg tror, jeg skal have en seng mere deroppe. Så skal jeg selvfølgelig lige have fat i et får. Det er så der! Så der, shorty. Får! Har I nogensinde set, hvad der sker, når en gris bliver ramt af lynet? Det er faktisk ret sjovt. På den multiplayer server, jeg spiller på, der har vi jo... der har vi jo sådan nogle... vi har nogle redskaber, hvor vi kan lave vores egen lyn. Og der, der er sgu da uld nok. Men der gør vi så regelmæssigt det, at... når der er en stor flok grise... Så plejer vi lige at flæske et lyn ned i hovedet på dem, og så bliver det til zombie pigmen. Og når man slår dem ihjel, så taber de jo de taber jo stigt. Godt lidt. Så det er kanon. Men vi burde næsten lige have et eller andet heroppe. Et eller andet, der gør det lidt mere pimp. Vi skal jo have et, vi er nødt til at have et ordentligt soveværelse, det skal jo se ud af noget. Men lige nu må det vist være nok. Sådan her. Hvorfor fanden kan jeg ikke sætte dem fast der? Er det fordi det er en trappe? Kan man ikke sætte den fast på bagsiden af trapperne? Det er da latterligt. Jeg tror nogen der brænder udenfor. Vi skal have rundt ned gulvet herinde. Spørgsmålet er om det skal være cobble eller træ. Det burde næsten være træ, så det hele matcher. Så skal vi næsten lige have fat i en skovl også. Det havde vi jo. Har vi spørgsmålet er så, om vi har nok træ til det her. Der var 23.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 5 gange 6, det er 30. Så er der ikke helt nok. Faktisk er det 31, vi skal bruge. Men vi skal også have den her nemlig. Spørgsmålet er, om vi ikke skal ud og fælde noget træ, men det er bare, så længe det regner, så er monsterne stadigvæk fremme. Og jeg magter helt ærligt ikke at skulle til at smadre dem. Okay, fuck it, vi gør det. Vi gør det. Vi lever lige ud på kanten nu, og så gør vi det sgu. Ja, det var ikke det, jeg ville. Nej! For helvede. Okay, fuck it. Vi våger os ud. What's up, girl? Nej, det er ikke så tilfreds med mig. Okay, vi må... Åh, fuck a lag. Jeg er helt nede at have en framerate på 20. Det er ret sørgeligt egentlig. Jeg fik en rigtig sød kommentar i dag på episode 7. Jeg kan ikke huske hans navn, men han skrev i hvert fald, du er god, lav nogle flere. Så det har jeg da også tænkt mig at gøre egentlig, så det er jo kanon. Men jeg er glad for, at du synes om det, og jeg håber, at... jeg har lige siddet og spillet... hvad hedder det? Hvad det hedder det spil, for fanden? Prototype. Og det var faktisk ret sjovt. Lad os lige bruge de tre her først. Nej, Brian. Det er fundet min dør. Der. Det gør, vi skal flytte det her crafting og ovnene. Det gør, vi skal flytte det her ind. Og så gør det til et crafting rum. Det tror jeg, skulle vi gøre. Så hvis vi nu lige laver et par stykker af de her workbenches. Eller crafting bench. Så skal I se, jeg har en god idé nemlig. Jeg har sunget Disney-sangen hele dagen, så jeg har ondt i halsen. Når jeg ikke har spillet computer og fjollet med min datter, så har jeg bare givet den gas, at det hører jeg så egentlig også ind under at fjolle med min datter, fordi hun synes, det er mega sjovt, når jeg sidder og synger Disney-sangen, fordi jeg kan ikke synge, men jeg synes, det er sjovt at gøre det alligevel. Vi skal lige have en til. Fordi en del af de ting, som jeg kan huske, jeg som barn var helt vild med, det var, når voksne, de var åndssvage. Altså på den måde forstået, at... hvordan gør vi det her? Forstået på den måde, at når de voksne, de lavede sjov med mig, så gik jeg helt i, jeg gik helt i koma på det. Jeg var sådan helt... Det var det bedste i hele verden. For helvede. Rummet her, det er jo for stort. Nå, så gør vi sådan der. Men det kunne bare have været fedt, hvis nu rummet havde været en tak mindre, fordi så kunne jeg have sat altså tre der, og så en der, og en der. Så havde det været ligesom sådan en lille kryds dernede, det kunne have set fedt ud. Nå, så det er der ikke noget, jeg vil. Så vi fyrer lige nogle oven ind her. En, to, vi sætter den oven der også. Så vil vi lige lave nogle tests.
til mig lige. Ja. Så den putter vi lige jord i som det eneste i første omgang. Og så kan vi drøne, den der skal være der, og de der, de hører egentlig også til der. Så kan vi også smide, for de kommer jo egentlig også fra, fra Moropsnæv. Ja, sådan cirka. Nu er vi snart nok, så vi kan lave noget dynamit. Hej, forresten, har I alle sammen hørt det nummer der? Det er en parodi på Tayo Cruz nummeret Dynamite, hvor der er nogle Minecrafter, der har lavet den om til en Minecraft-sang. Det synes jeg var lidt sjovt. Nå, jeg fordeler lige ud her. Så vær oven for lige meget. Jeg ved godt, det er fuldstændig ligegyldigt, men lala, Brian han er autist på det punkt der, så sådan er det bare. Vi kan drøne kobbel deri, og andre ting, der har med kobbel at gøre. Så kan vi sådan stille det, sådan at tingene er adskilt. Her der var der kun jord. Så skal vi have en kiste mere. Men den er fyldt nok op til, at vi ikke rigtigt, så vi skal faktisk have noget mere træ. Jeg synes, det er vildt, at det bliver ved med at regne. Hvorfor kan der ikke... Hov, der var sgu lige et får. Vi skal have gang i nogle malerier også snart. Og ham zombie der må godt lige gå væk nu. Men jeg har siddet her de sidste mange måneder, har jeg jo fulgt med på forskellige Let's Player'er. Og der er en ting, jeg har lagt mærke til. Mange af de udenlandske Let's Player'er, som er meget succesrige, de har gode erfaringer med at sidde og fortælle om deres privatliv. Og jeg ved ikke, altså jeg har ikke tænkt mig sådan at dele sådan vildt personlige ting og sådan noget der, for det har jeg ligesom prøvet her på YouTube, og det var sgu ikke lige nogen succes. Men jeg tænkte, man kunne da godt sådan fortælle lidt om, hvem jeg er og så videre, hvis det har nogen interesse i hvert fald. Hvis ikke, så kommenter og subscribe og giv en thumbs up, og hvis det har interesse, så hør efter. Mit navn er som sagt Brian. Jeg er 30 år gammel, og jeg bor med min datter Marie og vores katte Simba og Koko. Og Simba og Koko, det er jo navnene fra Løvernes Konge. Simba er Mufasas søn, og Koko er Scars søn. Og det er faktisk navnet, jeg fandt på i samråd med min højt elskede kæreste. Og ja, det er det kanon. Altså de katte der, de er så søde, at man tror, det er løgn. De startede ud med at være meget, hvad skal man sige, meget reserveret, fordi de var altså ikke gamle nok, da vi fik dem, og det var lidt en skam, men sådan er det, og det er der sgu ikke så meget at gøre ved, men man kan sige, altså hellere de kom til os, end at de skulle, jeg ved ikke, aflives eller et eller andet, men i hvert fald så ja, min datter Marie og jeg, vi bor så i en by ved navn Skive. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender den by, men jeg kan lige helt så sige, at den er ikke noget at råbe hurra for. Fordi byen i sig selv er røvkedelig. Der er sgu ikke så meget at komme efter i Skive, må jeg indrømme. Fordi, hvordan skal man forklare det? Det er jo noget med, at Skive er en provinsby, som er... er temmelig kedelig, fordi der sker sgu ikke så meget, og der er ikke så mange muligheder og sådan noget. Der er en svømmehal, eller badeland, som de har valgt at kalde det,
Og det er lidt det, der egentlig er her i byen. Og så er der de lille biografer og sådan noget, medmindre den er lukket, fordi der ikke var nogen folk, der kom i den eller sådan noget. Jeg ved det ikke, altså. Igen, det kræver jo ligesom, at jeg hører efter og sådan noget, og det må jeg sgu nok indrømme, det gør jeg sgu ikke så meget i. Desværre. Det er en ting, som jeg arbejder med. Men ja, hvad fanden. Vi skal lige have nogle malerier op her, fordi det ser sgu så sørgeligt ud herinde. Ej, okay, det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Den er sød ellers, men det gider den ikke. Det var fint. Så kunne vi jo lige smide noget op herinde i soveværelset. Så ville det være fedt, hvis der lige var en, der fyldte hele væggen, ikke? Ej, det var også fint. Ah, se lige en gang. Nej. Bum bum bum. Vi kunne putte nogle keys derop. Så når jeg får lavet armor, så kan jeg putte det her i, så kan det ligesom være til tøj, ikke? Men indtil videre, så får den lov til at stå tom. Grunden til, at jeg lavede mig en hoe, det er fordi, jeg vil farme noget brød og så videre. Men jeg skal egentlig bruge noget, nogle spande med vand. Nå nej, det var minecart for helvede. Hvis vi nu lige flytter det her lidt rundt. Ja, jeg ved godt, jeg har autisttræk, men altså, det er sgu ikke så meget at gøre ved. Vi laver lige en lynraid ned og henter vand. Så vi lige skal prøve at lyse lidt op, så vi kan se, hvad der foregår herude. Fordi så kan vi lige nok, så ikke vi kan skaffe en yes. Så. Giv mig noget mere. Og så skynder vi os ind igen og lukker der. Når vi så skal til at lave vores lille farm, så skal vi jo sørge for, at vi har sollys. Men herude, der har vi zombier og creepers og alt muligt, der kan fuck det op. Så vi skal have lavet det som en bygning. Gerne med et glastag, så muligvis skulle vi overveje lige at drøne ned og hente noget mere sand. Så må det godt gå stærkt det her, fordi jeg gider altså ikke overfaldes af 50.000 monstre. Jeg håber, I kan se... Åh nej! Ja. Fuck, der var et skelet. Jeg håber virkelig, I kan se, hvad der foregår på skærmen. Altså, jeg kan faktisk ret tydeligt se det, men igen, det kan være på grund af min gamma, den er skruet så højt op. Og som I kan se heroppe, så tiltrækkes mobs af lys. Og det her er faktisk en del af den fælde, som jeg har tænkt mig at lave, når vi lige får fat i... vi skal have noget netherrack, og så skal vi have flint og steel, og det er sådan set det. Så kan vi lave vores fælde. Åh, det var lækkert, men det muld der... Muld, siger jeg så, det er flot. Åh, fuck, creeper! Er det ikke nu, vi faktisk kan lave en klump TNT? Det tror jeg sgu da, vi kan. Lad os lige prøve. Og jeg kan aldrig huske, hvordan det skal placeres, det her. Men jeg mener, det er sådan. Yeah! I came to dig. Nå, lad os få banket noget sand i ovnene. Kun 14! Det var fandme ikke mange. Men vi har også nogle seeds, og vi har noget sapling show her. Og du kan lige koge den der. Koge. Det er flot. Hallo, kom herover, creeper bro.
Kom så, Creeper John. Kom. Kom den her vej. Oh, fuck, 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 fuck. Okay, nu skal vi ind igen, nu tager jeg altså ikke mere. Jeg synes, jeg har været lidt for lotto lige nu, så nu rykker vi lige. For helvede, mand. Nå. Men ja, nu har vi i gang i noget sand. Vi skal bruge noget mere cobble. Hvis jeg havde nok sand, så ville jeg faktisk bygge det hele ud af glas og sådan noget, for at gøre det til et slags drivhus, men det er også sådan lidt... Ja, det behøver det jo ikke at være. Så lad os lige få tømt lidt ud her. Det her, det bliver bare sådan en diverse kiste, hvor jeg drøner alt det, jeg ikke helt lige ved, hvor skal være, eller hvad jeg skal bruge til og sådan noget. Ja, de kan være der, ja. Og så kan vi sige, at det her, det er... Nej, så skal den blive der. Så kan vi tage saplingsene med. Og så kan vi drøne dem der i. Og dem der, og så smider vi den der tilbage. Og så drøner vi alt mob-relateret pis deri. Kunne det ikke lige blive dag? Og så er månen ikke snart på vej. Eller solen ikke snart på vej op, kunne man også spørge. Åh, der går lige en 5 minutter. Hvad kan vi så lave indtil da? Vi kunne jo eventuelt få gang i nogle flere malerier, fordi de er så pæne. Så gør vi lige... Ja, det er flot, Brian. Kan vi skal lave et svær mere. Hvad er det, så bruger vi sgu det jern, vi har. Så laver vi et svær. Og to skovle. Eller hvad? Skulle man lave to svær? Nej, vi gør sådan der. Gemmer en enkelt klump jern. En ingot! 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 Det går, vi skulle tage det her over i kassen med træ, egentlig. Det hører lidt sammen. Og så skal vi have den der. Whoop whoop. Der. Nej, hvor fint. Nu må de her forskellige monster godt snart begynde at dø, så jeg kan komme ud og bygge. Men vi skal bruge noget mere cobble, så det kunne vi selvfølgelig rende ned og hente. Nej, men hvor kom jeg fra? Jeg er 30 år gammel, navnet Brian, bor sammen med min datter Marie og vores katte. Eller så det er jo ikke kun min datters og mine katte, det er jo det er også min kærestes katte. Faktisk mere hendes, vil jeg egentlig næsten våge at påstå. Det er i hvert fald hende, der har bedst styr på dem og ved mest om dem og sådan noget der. Men hun er altså også... ja. Hun er jo genial, min kæreste. Jeg er i den heldige situation at være i et forhold med en, som jeg er dybt forelsket i, til trods for, at vi har været sammen i et halvt års tid nu efterhånden. Og jeg er stadigvæk vildt forelsket i hende, og får stadigvæk sommerfugl i maven af at tænke på hende, så det er kanon, det er rigtig, rigtig dejligt. Og jeg vil lige sådan ligesom sige til jer derude, som hvis der er nogen, der sådan ikke rigtig har haft så mange kærester osv., så vil jeg lige sige, at nogle gange der skal man vente længe, før den rigtig dukker op. Jeg har sgu ventet i 30 år, men jeg vil lige sige, at det er ventetiden værd, 100%. Og nu skal vi have noget karo. Fordi så skal vi ud og bygge. Okay, det lyder ikke så rart. Nå, lad os prøve at komme op og se. Det er en mærkelig mine, jeg har fået lavet den her gang. Jeg plejer at lave det, der hedder branch mining. Det kan jeg vise jer, hvis I gerne vil vide, hvad det er. Så skriv en kommentar med, at I gerne vil vide, hvad det går ud på.
hvad det er for noget. Åh, oh, nej, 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 du skal jo ikke springe i luften lige her, din spasser. Så rykkede han lige. Hvor mange rykkede han af derovre? 1, 2, 3, så tager vi også 3 her. Jeg troede kraftigt, at lige den anden creeper dernede, der var på vej herovre. Prøv at få nøjeren på nu. Hvor var det jord der? Nu er vi nødt til at være og lave noget damage control. Skal vi bygge ud her? Eller nej, vi skal næsten tage til den anden side. Du fortsætter bare. Gå! Røvdyr, mand. Hader creepers. Bum bum bum. Vi skal faktisk bruge noget jord her. Ja, det kunne du tænke dig, hva'? Nej! Jeg hader, at deres lyde fortsætter. Fordi jeg er altid overbevist om, at der er en til. Nej, den kan ikke være her. Så må vi bygge om bag ved huset. Det er jo ikke der, jeg vil have den. Der vil jeg være. Så. Og når vi så skal til at lave det her drivhussystem, så skal jeg selvfølgelig have lavet mig en uendelig kilde vand. Og det er der forskellige måder at gøre på. Den ene er lige så god som den anden, synes jeg, så jeg vil bare gøre det på en eller anden tilfældig måde nu. Men i første omgang, så synes jeg lige, vi skal have markeret, hvor tingene skal være. Og vi kan lige så godt fortsætte i samme stil som huset, for så kommer det til at se pænest ud i sidste ende. Og grunden til, at jeg spærrer det inde, min farm her, det er fordi, jeg vil undgå, at grisene og køerne og fårene og creepersne og zombierne og alle de andre lorte dyr, de hopper rundt og smadrer mine ting. Fordi når man har ordnet jorden, så må man ikke hoppe for meget rundt på den, fordi så fucker det op i den forstand, at så kan der ikke gro noget der. Det er ikke så heldigt. Hold da kæft, det er et stort træ det her. Jeg lavede en optagelse fra multiplayer-serveren i går, tror jeg faktisk det var. Men jeg ved ikke, det er som om, at mit program der, det har haft en eller anden hjerneblødning i går, fordi alt det, jeg ligesom lavede der, det blev sgu ikke rigtigt til noget. Eller så var det foregået, så jeg kan ikke huske det her. Men jeg lavede den her for ikke så længe siden. Men der er et eller andet galt med det, og jeg kan ikke helt lige finde ud af, hvad det er, der er gået galt. Men det korte og lange, det er i hvert fald, at jeg skal nok få lavet en video fra serveren, hvis I gerne vil se det. Så I kan se de bygninger, vi har lavet. Og ja, vi har ikke skaffet alle, hvad hedder det, ressourcerne på helt normal vis, men ved I hvad? Det er jeg ligeglad med. Det er jo fordi, det for den server, der handler det sådan bare for os om at bygge den så pænt som muligt, og lave så fede ting, og komme op med nye idéer, og prøve at lave ting, og sådan noget løg der. Eller hvis ikke snart, jeg er ved at være færdig med det træ her, så er jeg nødt til at lave noget, lave ild, og så smadre det. Var det ikke det? Der er ikke noget, jeg kan lande på. Og det er en del af det træ derovre nu. Og det her, det despawner sig selv. Der er garanteret en
Noget træ herinde. Ui! Åh, oh, pis mig. Nå, fuck it. Lad os nu bare sige, det var det. Og så de fjerner den her jordsøjle. Og så skal vi have noget træ. Og igen, begge museknapperne på én gang, så går det meget hurtigere med at få taget træet. Faktisk, jeg fik sagt i, jeg tror det var den sidste video, der fik jeg sagt, at, at det var den hurtigste måde at, at placere, placere blokke på, men det er faktisk ikke rigtigt. Det her, det er den hurtigste måde. Man kan også gå en til op, men så er det, så skal man være meget mere præcis i sit sigte. Jeg synes, at det går hurtigst på den her måde. Det er min erfaring. Det ser jo dumt ud, det der. Ja, det er bare, det er rent kosmetisk. Det har ikke nogen som helst effekt, og det har ikke noget som helst at skulle sige med noget som helst. Det er ren og skær kosmetisk. Jeg vil lige skulle finde, vi skal bare lige have noget flint. Tak. Så det næste nat, så skal jeg stoppe. Åh, der er stadigvæk noget tid, det kan være. Så synes jeg, vi skal lave en dør her. Og så kan vi sætte med fordelen, så kan man man kan arbejde lidt med lyset. Det var dumt det der. Eller man skal arbejde lidt med lyset, fordi man kan få et rigtig godt resultat, hvis man bare tænker sig lidt om. Og jeg har ikke min jernhakke mere, desværre. Glæder mig til, at jeg har diamanter nok til, at jeg kan have det hele diamant. Det er kraftedeme rart. Det her, det får man da lange løg af, hva? For satan, kom nu. Sidste, kom så. Thank you. Så gør vi det her. At vi lige snupper ned af kobbel. Hvorfor ligger der jord ud over det hele? Kunne jeg ikke samle dem op eller hvad? Sådan der, og så kunne man lige sætte en enkelt kant mere her, og det var det, jeg ville sige, det er det her med lyset. Fordi, jamen nu kommer der jo skygge neden under stenene, Brian. Ja, det gør der, men faktum er, at lyset, når man kaster det ned igennem, hvad hedder det, ned igennem glasset, så har det en radius på 3 blokke. Så det vil sige, en fra midten og en her. Og en ud til den side der. Så man kan faktisk nøjes. Ja, den der behøvede vi faktisk heller ikke at sætte. Men vi skal sætte dem hen her. Og så bare lige for at det ser pænt ud, så tror jeg det er en god idé at gøre det ordentligt her. Fuck. Vi skal have noget mere. Så det med at placere en blok inden man rammer jorden. Ej, det nåede jeg ikke. Det er svært. Vi skal have noget sand. Vi lige lave en lynaktion her. Hvor er den gode skovl? Det gør nemlig hurtigere. Og så skal det sæben gå stærkt nu. Vi tager det her ud af vandet. For så hjælper vandet os nemlig fremad.
Kom nu. Og hvis der er nogen, der sådan undrer sig, hvad laver du så, Brian? Jamen lige pt, der er jeg ikke i gang med noget. Jeg var i gang med en uddannelse, men så på grund af nogle ting i mit privatliv, så gjorde det, at jeg var nødt til at stoppe i en periode, indtil jeg kan fortsætte med min uddannelse. Jeg vil jo gerne fortsætte den i Aarhus, så jeg skal jo helst gerne kunne flytte dertil, men det skal jo så også foregå på en ordentlig måde og så videre. Det hele, det skal times og tilrettelægges, så det har desværre nogle udsigter, der er lidt træls, men sådan er det. Og ja, til de sjællændere, der ikke forstår, hvad det er, jeg siger, som er meget undskyld, men træls, det betyder irriterende, og det er et ord, som jeg bruger rigtig meget, så hvis I ikke kan tåle det, så giv en thumbs up og en kommentar og subscribe. Så er der eddermame baconfest her. Kraftedeme ligesom ude for en donut shop. Og bare sviner over det hele. Dem der fangede den, giver lige en thumbs up. Tak. Problemet er, at nu kan der komme edderkopper ind her. Det kan der ikke længere. Men der render så et får rundt derude. Det er jo smart. Ja. Så vi ikke lige gå ud og slagte det for. Fuck, at vi slår det ihjel. Nej, men mens vi venter på sandet derinde bliver lavet til glas, så kan vi jo lige passende... Kan det... Er det virkelig... Nå, men så gør vi sgu sådan her. Det tror jeg måske også, vi kommer til at se lidt sødt ud. Så det er cool nok. Vi gør sådan her. Sætter lige træ i stedet for. Fordi så får vi, når der så er dagslys herinde, så får vi en ordentlig, hvad hedder det? Ja, så ser det ordentligt ud. Jeg skal prøve at se, om ikke jeg kan lave et system med, at der kommer vand ud, som så tager alle afgrøderne med sig hen til et sted. Det kunne være ret smart. Det har jeg set. Det lavede ham med Doom Lord King, som jeg spiller med. Det lavede han på serveren. Sådan et automatisk høstsystem. Ja, det var smart. Flot placeret, Brian. Rigtig flot. Du skal næsten sådan stille op til et eller andet konkurrence i placering af døre i Minecraft. Jeg tror selvfølgelig, at feltet for den konkurrence er ret i grænsen, men alligevel. Det var en spændende konkurrence at se på. Nå. Lad os lige prøve at rende ud og få sat det her op. Mens vi husker det. Vi skal have noget lys. Jeg kan ikke se en skid. Hvis jeg ikke kan se en skid, så kan I ikke se en skid. Så får jeg thumbs down, og så går jeg ned med depressioner og bliver nødt til at skære i mig selv og alt muligt. Er det det, I gerne vil have, var? Er det det, var? Okay. Der. Ja. Og så skal vi have noget glas i. Så har vi sgu en sø herude. Nej, en sø, hvor nu kan jeg. Vi skal lige få den midten. Og vandet, det strækker sig 3. Og hvis I ikke helt forstår, hvad jeg mener, så skal det nok give mening her lige om lidt. Så har vi en uendelig kilde, hvis vi tager fra midten selvfølgelig. Og det er ret vigtigt, at det er så der, man tager fra, for ellers så er man lidt dum. Men vandet, det kan faktisk gå længere endnu, så vi kan lige skal rykke den her med det samme. Det var dumt, Brian. Dumt. Sådan der. Og så sætter vi en der. Fordi så kan vi godt dække den der, og så stadigvæk tage vand her. Ja, ja. Jeg elsker at eksperimentere med vandet i Minecraft. Jeg synes næsten altid, at det er... At det er interessant, hvad man kan få vandet til. Men så synes jeg, at vi skal lave vores... Og så skal man crouche, når man går på det her. For ellers så fucker man det op. Men
nu kan I se, at nu begynder det at blive mørkere nogle steder, det er, når vandet løber til. Og det er fordi vandet, det går, det kan faktisk gå ud til 3. Så man kunne faktisk godt gøre den her 6 blokke bred, og så have et vandløb over på den anden side. Så ville det også fungere. Jeg har faktisk også haft den med 4, hvor det også virkede, men jeg ved ikke, om det var en glitch eller hvad det var, eller om det er mig, der bare er blevet misinformeret. Nå, vi skal ind og have lavet en ho mere. Vi skal have lavet sådan en nyttighed af en ho. Ja. Hvad fuck? Nå der. Og vi skal også til at afslutte den her episode her, men nu skal vi lige. Sådan der. Så kunne vi selvfølgelig gøre det her til 3. Jeg skal lige næsten gøre det med det samme. Bare lige så det ser ordentligt ud, inden vi logger af her. Fuck, jeg bruger den der. Og så havde vi vores seals, vi har flere. Hvor har vi dem henne? Nu har vi den der. Og så er det bare lige at plante. Og det fede ved dem her, det er jo, at hver plante her bliver til 2 nye seeds. Eller 2-3 nye seeds. 2 nye seeds og 2 stykker havre, så vi har ret hurtigt en fandens masse havre. Eller hvede havre, men nu kæft. En fandens masse hvede, som vi så kan lave til brød. Og så kan vi regenerere health igen, og det er dejligt. Jeg fik så lige trappen her, for nu har de irriteret mig, hver eneste gang jeg kiggede på det. Og så er det slut for i dag. Hej for, hvad fuck laver du hernede? Jeg slår foråret ihjel. Men i hvert fald så indtil vi ses næste gang, så er det Brian from Denmark, og jeg håber I har nyt at følge med. Og endelig husk at skrive en kommentar, hvis der er et eller andet I synes jeg skal være opmærksom på, eller noget I bare gerne vil fortælle mig, som at, jeg ved ikke, at I elsker mig og for evigt vil være mig taknemmelig over at jeg er så sej, eller jeg ved det ikke. Det kan det godt være. Altså, who knows. Men i hvert fald, som I hygger. Hej.